Bum, så filmer den, Leon. Yes. Leon, ja. Jeg har hjulpet dig med din arm der. Ja. Har den bedre nu? Det føles noget bedre, det gør det sgu. Og den har siddet i et år, den her har jeg bundet med. Var det et år? Ja, den sidder et år. Ja, slag og chin op og så videre, uden at få måske nok også. Ja. Hvad har du lavet, så du har slået med den i et år? Jamen, jeg har jo lavet mange ting, blandt andet den her verdensrekord. Ja. Verdensrekord? Armstrækker på. Ja, det er derfor, der står verdensrekord. Så, okay. Ja. Hvis det er verdensrekord i armstrækker? Ja. Hvornår er det fra? Det er fra februar sidste år. Februar sidste år? Ja. Du er en halv moden herre. Hvor gammel er du? Ja, i min bedste alder. Jeg er 49. Jeg er 48, der lavede den. Så jeg tror på alder, bare det er bare... Bare alder, det er sgu bare... Ja, det er nogle dårlige undskyldninger, ikke? Ellers. Åh, oh, gud. Jeg er mange dårlige undskyldninger. Nå. Ja. Nu har jeg givet dig nogle bank rundt omkring, og du kan ikke lave chin-ups. Nej, det er jo. Hvor kan vi lave chin-ups? Kan vi lave chin-ups et eller andet sted? Ikke så godt til det. Hvad er noget andet, vi kan lave? Slag ind i mod her. Det føles bedre. Hvad er det der? Det føles sgu bedre. Støden er ikke så hård. Ja, det er jo det føles bedre. Okay. Prøv at slå på mig. Det er med den anden vej. Det er dig, der skal slå på mig. Nå! Tak. Ja. Det føles sgu bedre. Jeg er jo lidt vant til at slå på folk. Normalt har jeg flere dansker på, så er der mange, der går og slår på mine. Det er ikke så meget, når jeg slår den anden vej, det er min angriberstøden den vej. Okay. Og det føles sgu. Det føles meget bedre. Hvad med nogle armstrækker? De går ikke i. Nå, for helvede. Så altså, det gør de jo nok på en arm. Så skal vi prøve på en arm. På en arm? Ja. Wow. Hvad skal vi tage? Det har ikke været til kort dagen. Ja. Jeg skulle lige være. Du bestemmer. Lad os da sige. Det går fint. Det ser godt, da. Kunne du have lavet det der før, at jeg fikset din arm? Se, nu har jeg holdt mig lidt fra det, fordi det er jo hård belastning, fordi det er netop i ledet her. Okay. Så det tvivler jeg sgu på. Det kører meget godt ud i smerte. Fedt. Det er du. Super. Så er du godt fisse ned og udrykke igen. Ja, jeg skal. Hvad er din bækstand hedder? Trainlab. Trainlab. Nu kan Holger så lidt. Okay. Ja, kunne du være, jeg lægger lige et link, når jeg laver det her Facebook-opslag. Der kom en blondine lige der. Yes. Må jeg lægge det her på vores... Heldig. Tak, Lianne. Selv. Og så held og lykke, ikke også? Jo, tak. Din nye arm. Gør det igen. Fedt. Tak. Selv.